Jeg hedder Mie Skov, og jeg kommer til i dag at lære dig om de fire mest basic paddelslag, så du kan komme rigtig, rigtig godt i gang med at spille det her fantastiske spil. Så det første slag, jeg vil introducere dig for, som man bruger rigtig meget i paddel, det er forhånden. Og det, du skal vide med den, for at gøre det ultra simpelt, det er, at den skal være så lille som muligt. Ikke som vi kender det i hverken badminton eller tennis med lange forberedelser, men vi vil have en lille forberedelse og et lille slag. Altid tænk på at ramme bolden foran kroppen. Det er sådan set det. Basic slag nummer to, som du kommer til at få rigtig meget brug for, når du spiller paddel, det er din baghånd. Samme princip som i forhånden. Lav slaget så kort som muligt. Ram gerne bolden under hoftehøjde. Og spil fremad. Så det næste slag, jeg vil introducere dig for, det er flugtningerne, altså volleys. Volleys, dem bruger du, når du er ved nettet, kommer stormende frem og ligesom styrer spillet og vil holde dit pres. Det er, når bolden ikke rammer jorden først, men at du tager den i luften, som vi kender det i tennis. Så det næste basic slag, jeg vil tage dig igennem, det er lobbet. Lobbet, det er et virkelig, virkelig effektivt slag, som både kan ses som et angrebsslag, fordi efter et lob, der skal du frem til nettet, frem og erobre nettet, specielt hvis du får længde på dit lob. Så lobbet bruger du for selv faktisk at komme i angreb. Så når du har lobbet frem til nettet, erobre, hvad kan man sige, presset og kontrollen, og prøv at blive nettet så længe som muligt, så du får dine modstandere til at løbe rundt og bruge en masse krudt. Okay, så det her, det var de der fire basic slag, som jeg virkelig vil anbefale dig, at du går ud og mestrer først. Tænker på og holder fokus på. Venter med trickshot og slå en ud af buret, men holder dig til de her fire basic slag.